10 måder, hvorpå en spåkone kan hjælpe lige netop dig. En sandsierske eller spåkone har mange evner og måder, hvorpå de kan hjælpe og tolke menneskers daglige liv og skæbner. Måske kan et medium give dig svar på netop de ting, du behøver råd og hjælp med. En del spåkoner har healende evner, som kan læge dine mentale og psykiske smerter. Den kan også løse eventuelle blokeringer og hjælpe dig med afslapning, give dig mere energi og større harmoni. En spåkone ved og forstår, at livets vej er alt andet end lige. En del kan hjælpe dig med at se på planeterne og dit horoskop, når du behøver rådgivning. Dit stjernetegn, samt hvordan planeterne stod, da du blev født, har en enorm betydelse for dit liv. Den åndelige verden kan hjælpe dig, når du behøver hjælp med at tage kontakt med nogen på den anden side. Hvis du føler, at ånderne har noget at sige til dig, så kan en spåkone hjælpe dig med at føle energier i bygninger, f.eks. derhjemme eller hos dyr. En del spåkoner og sandsiger kan spå i tarotkort, og på den måde se, hvilken retning dit liv er på vej i. Det kan f.eks. hjælpe dig, hvis du står over for et svært valg. En spåkone kan tyde tarotkort og spå dig i forhold til lige netop din situation. En drømmetydning kan hjælpe dig med at tolke forskellige tegn i dine drømme. Hvis du er tilbagevendende eller meget stærke drømme, kan en spåkone tolke symboler og meninger i dem. Drømme er ofte din underbevidsthed, som prøver at fortælle dig noget. En af de ældste måder at spå på er ved hjælp af krystalkugler og krystaller. For en spåkone med erfaring i brugen af krystaller åbenbart der sig et billede af din nutid og fremtid. Det er et mægtigt værktøj for en spåkone, når svarene er svære at få frem på andre måder. Et medium kan hjælpe dig med at finde bortkomne genstande eller et kæledyr, der er blevet væk. De kan hjælpe dig, fordi de ofte ser det, der er usynligt for det normale øje. En kanalisering indebærer, at det klaverjant menneske står i kontakt med sit højere jeg og lader de højere ånder kanalisere deres visdom og energi gennem denne. Med denne metode kan et medium give dig direkte kontakt med den åndelige verden. Åndelighed betyder, at man integrerer sin sjæls bevidsthed med sit jordige hverdagsliv. En spåkone kan lære dig at komme i bedre kontakt med din åndelighed ved at fjerne blokeringer og øge din inspiration og energi. Via klaverjant vejledning kan en professionel spåkone eller klaverjant hjælpe dig med at få svar på det meste. Hun kan få dig til at forstå, hvorfor ting sker netop for dig, og vise dig måder, du skal håndtere det på. Intet spørgsmål er for dumt, for lille eller for svært for en erfaren klaverjant.